Hej, har du nogen gang haft lyst til at starte på noget, men så siger du til dig selv, jeg begynder snart, og så udsætter du det. Ja, vi har alle været der. Men hvorfor er det første sted så vanskeligt? Og vigtigst af alt, hvordan kan vi få motivation? Lad os finde ud af det sammen. Først vil jeg spørge dig, hvad er egentlig motivation? Nogen siger, at motivation er en gnist. Andre siger, at det er en indre kraft. I virkeligheden er motivation det, som får os til at handle. Den usynlige ven, som siger, kom igen, nu begynder vi. Se for dig dette. Du vil stå op tidligt for at træne. Sengen er varm. Pysjen er behagelig. Men så tænker du, hvis jeg står op, vil jeg være mere energisk hele dagen. Den tanken alene giver dig en første liten motivationsdyt. Men motivation kommer ikke bare fra drømmer. Den vokser også gennem små skridt. Lad os sige, at du vil rydde rummet. Det føles tungt at tænke på alt på én gang, ikke sandt? Men hvis du bare siger, jeg starter med at rydde pulten, så ser du pludselig, at hele rummet er ryddet. Små skridt er motivationens hemmelige våben. Så hvordan finder vi kilder til motivation i hverdagen? Lad os tage nogle eksempler. Når du træner og sætter på favoritsangen din, får du pludselig mere energi. Når du læser til eksamen med en kop kaffe ved siden af, føles alt lettere. Når du prøver at spise sundere, ser du for dig den favoritbukse, du vil passe ind i. Ser du? Motivation gemmer sig i de små tingene. Nu spørger jeg dig, hvad er det, som motiverer dig mest? Kanskje er det støtte fra en ven, kanskje en rejse, du planlægger, eller bare kærligheden til dig selv. Forskning viser faktisk, at en af de bedste måder at holde på motivationen er at skrive ned målene sine. Når du siger, jeg skal læse 3 bøger denne måneden, og skriver det ned, opfatter hjernen det som en opgave. En anden metode er at belønne sig selv. Giv dig selv små præmierer efter, at du har fuldført noget. For eksempel, hvis jeg bliver færdig med dette projektet, skal jeg kose mig med en filmkvæld. På den måde blandes motivationen med forventningen om en belønning. Men her er den søde sandheden. Motivation falder ikke altid ned fra himlen. Du trænger ikke vente på den for at starte. Begynd først, og motivationen kommer etterpå. Har du lagt mærke til, at når du går på træningscenteret uden energi, så vågner du pludselig, når du begynder at bevæge dig? Akkurat sådan fungerer det. Så vil jeg stille dig et sidste spørgsmål. Hvorfor vil du egentlig gøre det, du vil gøre? Når du finder svaret, bliver motivationen din mye stærkere, fordi ægte motivation ikke kommer utenfra, den kommer indenfra. Så husk, tag små skridt, skriv ned målene dine, beløn dig selv, bland ind ting du liker, og vigtigst af alt, begynd. Motivation er som en blomst, den må plejes lidt hver dag for at vokse. Så, hvilket lille skridt tager du i dag? Kanskje du skriver ned et mål efter denne videoen, hvem ved? Hemmeligheden bag at finde motivation er enkel, og starte. Og hvis du likede denne videoen, ikke glem at abonnere på kanalen, så kan vi vokse og blive motiveret sammen.